Hej alle sammen, og velkommen til Bilvask Nu. På trods af solformørkelsen, så har vi altså fået pakket varer i dag, og vi lover at pakke resten af dagen også. Vi har forberedt os til den her situation med godt med lys rundt over det hele, så vi skal nok komme igennem den. Når lyset kommer tilbage, og det siger forskerne jo, at det gør snart, så kommer der altså nyhedsbrev ud næste uge, for det skal vi have lavet i dag og i morgen. Så bare for at sige til jer, der kommer nyhedsbrev til jer. Pas godt på hinanden, sørg for ikke at fare for meget rundt i mørket helt alene. Kan I hygge jer? Hej.